Du skal jo lave de hårde slag. Det er det, der gør ondt, Allan, ikke? Det nytter jo ikke bare at stå sådan her med den. Nej, det lader det sådan. Og så kom det der senere. Det der er farligt, den der. Fordi så så rammer så. Du skal bare sørge for at gøre det nedefra og op. Okay? Hvis du gør den anden vej, sådan her, så kan det gøre ondt. Ja. Hvad filmer du der, var? Helvede mit hoved. Ja, Fifi, man. Så kan jeg love dig for, at du får slag med køller. Det siger du ikke? Hvordan Jeg kender jo slet ikke Bruce Lee. Hvordan kører den sådan rundt der? Hvad? Starter med at få lidt moment på. Men du holder helt deroppe. Og så går jeg ind med hånden. Du kører den 2 gange rundt. Jeg har kun 1 omgang. Jeg laver 8-tal. Men jeg får den kørt rundt om her. Og så rent faktisk kører den samme side rundt om igen. Så jeg bare gør sådan. jamen den Ja, men den er lidt for lang, tror jeg. Hvorfor? Ja, det er den sgu. Skal du holde helt derude rigtig godt. det er det der på drejet hånden, du. Det kan jeg godt.